velkommen til lige en traktor. Velkommen til den her video. I dag er det søndag den 22. juni. Klokken den er 11:30. Og jeg har egentlig bare siddet og lavet lidt arbejde på min computer og svaret lidt klienter og sådan nogle ting. Og det tænker jeg egentlig bare lige, at jeg vil fortsætte lidt med. Og så jeg kan lige hurtigt fortælle lidt, hvad jeg skal lave i dag. Jeg skal ind og træne sammen med en, der hedder Mathilde. Så hyggeligt, hun er så sød. Hun er en del af Team Buddy. Så jeg skal køre om cirka en times tid eller sådan noget, så jeg kan lige nå at svare på lidt beskeder fra mine klienter af. Og så vil jeg tage afsted ind mod Aarhus. Vi skal nemlig træne ind i Powerhouse i dag sammen, så det bliver mega hyggeligt, og så skal vi vist bare ud og hygge lidt efter. Men jeg vil lige sætte mig i gang med at svare på lidt chickens. Så jeg kan lige nogenlunde prøve at vise, hvad det er, jeg sidder og laver. Lige nu der sidder jeg og tjekker mine klienters uge, hvordan deres træninger har været osv. Og så giver jeg dem en feedback på deres uge. Det er mega spændende. Ja, jeg synes bare, det er mega nice, at jeg kan få lov til at gøre de her ting. Så jeg er meget taknemmelig for. Okay, så jeg skal snart til at køre. Pakket min taske. Og jeg har også lige gjort den her klar, hvor jeg har min kreatin og min aminosyre i, som jeg skal drikke til træningen. Og så har jeg lige en lille kjole med, som jeg skal have på til efter vi har trænet. Og så tænker jeg, at mit outfit, denne her top fra Body, sammen med de her mega flotte shorts, også fra Body af. Dem her. Og så tænker jeg måske bare lige, at jeg smider den her t-shirt på fra Oversized Lifting Club. Den er faktisk fra deres nye kollektion, så det glæder mig lidt til at prøve, hvordan den sidder. Men jeg havde egentlig også lidt overvejet at tage nogle lange tights på, også fra Body af, men jeg tror måske lige, det bliver lidt for varmt i dag, fordi det er nemlig sygt godt vejr. Men jeg vil lige hoppe i tøjet, og så kommer jeg tilbage. Nå, så fik jeg lige outfittet på. Og det er seriøst bare den flotteste farve. Og så tænker jeg bare lige at smide den her på. Så er jeg ready. Nå, nu vil jeg simpelthen køre afsted ind mod Aarhus for at mødes med Mathilde. Og så skal vi ind og have en mega god oppertræning, og så skal vi have noget mad efter. Så det bliver mega nice. Jeg er lidt spændt på at se, hvordan den her træning kommer til at gå, fordi jeg har sindssygt ondt i maven. Jeg ved ikke lige, hvad der sker for det, men det tager vi som det kommer. Ja, jeg vil i hvert fald køre derind af nu, og så ses vi bare, når jeg er derinde, og er mødtes med Mathilde. Okay, jeg er lige mødtes med Mathilde, og nu skal vi ind og træne. Upper body, og vi har begge to body fit på, ja, selvfølgelig. Of course. Nu prøver jeg lige med vægt i dag, så det bliver lidt spændende at se. Exciting. Very exciting. Easy. Yes, train to failure. Okay, nu er vi gået videre til at lave nogle rye races, og Mathilde hun er lige i gang faktisk allerede, og de ser bare sådan her ud. De er seriøst virkelig gode. Så hårde. Hun siger, de er så hårde.
Og opdatering på min mave, den gør stadig sindssygt ondt. Så det er lidt nederen øv for maven. Så vi holder 10 på. Ja, men nu må jeg hellere lige køre mit sæt. Hun presser sgu citronen. Yes. Ja. Jeg kørte faktisk ret mange sæt i forhold til, hvad jeg plejer. Jeg kunne godt fornemme, at du kørte. Ja. Det er det. Okay, nu skal vi til at træne mave, og der bruger vi den her maskine. Spændende. Ja, så vi skal lige have den indstillet. Det kan jeg lige gøre. Ja. Spændende. Jeg har ikke prøvet den før. Nej. Jeg føler sådan, at ens ben skal være ret langt henne. Okay. Men hun har også korte ben, så lad os nu se. Ej, den skal i hvert fald længere hen. Okay. Okay. Yes. Det er sgu fint. Det tror jeg ikke, jeg skal gøre med det her med min mave. Ej. Okay, du kan virkelig godt mærke det der, at min mave, den var sgu ikke så fan af at blive krøllet sammen på den måde. Og nu er det Mathildes tur. Spændende. Har Ja. du den over brysterne eller noget? Over. Ja. Yes, queen. Mathilde og jeg, vi har snakket om, at efter vi har trænet, så vil vi tage på Sesam og spise noget mad, hvis jeg kan. Så det er fucking lækkert. Der er godt nok vild musik herinde. Nu skal vi til at lave nogle shoulder press. Så er det Cecilies tur. Lala. Jeg prøver med de store drenge. Ja. Yes. Mega godt. Pres. Yes. Bliv ved. Kom. Den ene gik bare. Vi skal til at lave T-bar row. Yes. Og den er sindssygt god. Og det er din første gang, du skal prøve den. Så kører hun. Skal jeg lige hækles fast her? Ja, straps on. Ja. Yes. Hiv. Oh. Nu skal vi lave bicep curls. Oh, we're ready. Vi kører 2 sæt. 2 sæt. Yeah. Let's go. Den er hård, ser det ud til. Yes. She got it. Igen. Ja, du kan godt en mere. Op. Uha.
Okay, så vi er lige blevet færdige med at træne, og vi har lige fået skiftet til lidt sommertøj, fordi vi skal jo ud og have lidt lækkert nu. Let me see your outfit. Okay. That's the outfit. Shorts fra Zara, bælte H&M, t-shirt Zara, klipklapper. Det kan jeg ikke huske. Okay, kjole fra Message, sko fra Ganni. Yes. Det blæser ret meget. Ja, det bliver lidt, men det er lummert. Virkelig lummert. Ja. Yes. Så er der mad. Mums. Hvad hed den der? Red Pixel. Red Pixel og Green Plus og en Sander. Mums. Vi kan lige lave en taste. Og den har jeg lige tastet for. Den er god. Der er rødbede i, så den smager selvfølgelig meget rødbede. Den her smager faktisk ret meget æble. Lækkert. Jeg kan lige se min sandwich. Skal vi lave den her? Det er en fokuser selv. Ja, det er godt. Med kylling. Sygt lækkert. Og det er sådan noget focaccia-brød, de bruger. Det er så lækkert. Ej, vores træning, den var god. Udover at jeg havde ret ondt i maven, men ellers så, ja, så var det sgu en god træning. God. Det er nederen, du ondt i maven. Ja. Er jeg simpelthen blevet færdig med at træne med Mathilde, og vi har lige fået sagt farvel til hinanden, og det var mega hyggeligt. Og så efter så gik vi jo på Sesam, så den har jeg lige tænkt mig at drikke på vej hjem i bilen. Den er faktisk sindssygt god, den her. Den hedder Green Plus, tror jeg. Den skal I seriøst prøve, den er yummy. Men nu er planen egentlig bare, at jeg kører hjem, og så skal jeg lige få slappet lidt af, tror jeg, fordi min mave, den er ved at... Jeg ved ikke, hvad der er med mig for tiden, fordi min mave, den gør så ondt. Så jeg skal lige hjem og slappe lidt af, og så håber jeg på, at jeg får det bedre. Og så tænker jeg, at jeg går hjem og redigerer lidt content, svarer på nogle klientbeskeder og sådan nogle ting. Så det er planen.